Modtageren af Ballettens Venners Hæderspris 2015, Arne Willumsen, som er ved at få en mikrofon hæftet på, tror jeg. Arne Willumsen blev nærmest ved et tilfælde optaget på Det Kongelige Teaters Balletskole i 1964, 12 år gammel. Set for et balletbarn, men talentet var så åbenlyst. Du kom hurtigt frem i første geled, blandt andet første solo her i etude i Neumars Romeo og Julie, titelrollen i Balancins Apollon Musagetes, Gennaro i Napoli. Solodansertitlen fulgte i 1976, umiddelbart inden den kongelige ballets turné til USA. Med Kirsten Rader, Henning Kronstam og Hans Bregenå som lærermestre, blev du din generations store, romantiske Bournonville-fortolker og lagde foruden Gennaro i Napoli krop og sjæl til en temperamentsfuld James i Sylfiden, en drømmende Junker Ove i et folkesagn, den overmodige Abdallah, den spanske senior i La Ventana, blomsterfesten i Gelsano, ja, hele Bournonville-repertoiret har du gennemdanset. Ligesom vi oplevede dig som Albrecht i Giselle, Basile i Don Quixote, Oberon i En skær sommernatsdrøm, Prinsen i Nødeknækkeren, ja, listen er uendelig. Og i handlingsballetten var du som historiefortæller i dit rette element. Med overskud, ro, stærk og samtidig naturlig sceneudstråling, musikalitet, sikker beherskelse af et hvert koreografisk krav og en hver stil, indtog du scenen og trak helt naturlig fokus. Hver en skikkelse og rolle, du gav liv, fremstod med en overbevisende troværdighed. Dit varemærke var ægthed. Med din fremtoning og din indlevelsesevne satte du billeder på vores følelser og vores drømme. Og du blev din generations mest alsidige danser på Kongens Nytorv. Ved den store Bournonville Festival i efteråret 1979 markerede du dig fornemt. Du bar de store mandspartier, og verden fik for alvor øje på dig. Du kunne meget vel have valgt en international karriere, men tak og lov for, at det ikke endte sådan. Vi er dig evigt taknemmelige for, at du ikke forlod Kongens Nytorv, for du har beriget vores liv med din kunst, der kulminerede med titelrollen i John Francos ballet Onegin, som vel nok blev dit livs rolle. Den sidste i en lang og fornem karriere, og det endda også næsten ved et rent tilfælde. Sammen med Heidi Røger og Mette Lis Jeppesen, så du også med dit sikre partnerarbejde og din blændende karaktertegning aften efter aften, så du også helt derud, hvor kunsten er størst og stærkest. Det var i verdensklasse, og det vil vi huske for altid. Som Maj-Britt Simonsen skrev om din Onegin i en anmeldelse, en splinfyldt digterdæmon, plaget, selvdyrkende og arrogant. En sværmer, en kyniker, en laps, der med hårde mine og slet skjult gaven spangulerer gennem livets balsale, mens han forfængeligt retter en smule på manchetterne. Hver en klangfarve og sjælsforskydning får i Arne Willumsens Onegin både krop og holdning. En blændende, nuanceret portrætkunst, der rækker lige fra køligt galanteri over nedladende overbærenhed til irritation, eksplosion til kynisk flirt og bevidst sårende intrigespil. Og hertil kommer Willumsens formidable sikre partnerarbejde. Det var så sandt, som det var skrevet. Onegin stod også på programmet til sin afskedsforestilling i november 1993, og siden blev du instruktør på genopsætningen af netop denne ballet, ligesom du også har medvirket som instruktør på Sylfiden og undervist i partnerteknik her på Den Kongelige Ballet. Ja, i dag har du mest glæde og gavn af dit rolige overblik og de bløde landinger i rollen som britisk pilot. Og vi er flere her i kredsen, der har haft og har usigelig glæde af dine evner som underviser.
Men man kunne godt på kunstens vegne ønske, at også opvoksende generationer af professionelle dansere måtte få gavn af dine erfaringer som danser og dine evner som pædagog og instruktør. Med disse ord er det en stor glæde i dag at tildele dig Ballettens Venners Hæderspris 2015. Kommer det værste. Nå, hvad vil du spørge, Mane? Ja, jeg vil sige tillykke først. Tak. Og så vil jeg også sige, som du kan høre, så har du virkelig gjort indtryk på mange, på Hanne Olsen, på mange her hos Ballettens Venners medlemmer. Og jeg ved jo, at der er nogle kvinder herinde, som er så heldige at have dig som lærer nu på deres amatørballetplan, og de elsker det. Så jeg tænkte, vi kunne godt starte med at spørge sådan helt, hvordan underviser du egentlig nu? Hvordan jeg underviser? Ja. Altså, jeg har prøvet at lave planer hjemmefra nogle gange. Og det er jeg holdt op med, fordi jeg bliver simpelthen inspireret af, hvad er det lige, vi kan lave i dag? Og hvor er det lige, det går galt? Hvis de får et eller andet trin, og så kan jeg sige, okay, der var lige noget, vi skal have fat i der. Så kan jeg godt finde på at mingelere det ind med noget andet, der kommer senere, for eksempel. Så jeg kan simpelthen ikke forberede mig hjemmefra, selvom jeg har prøvet. Det kan jeg ikke. Det kommer efterhånden. Nogle gange kommer det så ikke. Så det kan godt gå 5 minutter, og så begynder de jo hønse. Så er der hønsegård, ikke? Og så slår du hårdt ned med en grå tandyl. Altså, ja, det er nok det. Grå tandyl? Ja, måske. Okay, ja. Måske. Altså, vi mødtes forleden, og der snakkede vi lidt om, hvordan du selv var blevet lært op som danser, og hvad det var for nogle lærere, du havde mødt. Og der er... Jeg har fået sådan et eller andet. Jeg synes bare ikke. Siger du noget? Er lyden ikke okay? Og Arne? God nok. Lyden er okay. Nej, men da du var aspirant, så havde du 2 lærere i hvert fald, som var meget vigtige, Vera Volkova og Henning Kronstam, ja. Og som var med til at forme din karriere og alle de roller, du fik. Kunne du ikke beskrive lidt med hende, Vera Volkova, som for mange af os jo er sådan en myte? Hvad var det, hun gjorde? Ja, hvad var det, hun gjorde? Det fandt vi jo først ud af det senere i forløbet, vil jeg så sige, hvad det var, hun egentlig betød, fordi da vi var aspiranter, nogle af os i hvert fald, vi havde sådan en eftermiddagstræning, som vi ikke var så vilde med altid. Så noget ekstra træning? Ja, hvis vi skulle ind om aftenen, så var det, og så kunne vi godt finde på at være lidt, blive småsløje. Og så det kunne godt optræde. Ja, det kunne godt ske. Ja. Men altså, hun var jo fantastisk, og det opfattede vi først bagefter, hvor god hun egentlig var. Som lærer, ikke? Så det var ikke sådan noget med, at hun specielt dyrkede en bestemt type tid? Nogle gange kunne hun godt virke, som om hun var ikke sådan helt rigtig klog. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Hun gik sådan noget med, hun havde sådan bitte små spejler i øjnene, som om hun slet ikke kunne se noget. Og så gik hun og gjorde den med fingrene hele tiden. Okay. Og så trissede hun. Hun er sådan en ældre dame, ikke? Jeg skal love for, at hun så det hele. Selvom der var små spejler. Har du prøvet det samme trick? Nej. At dine kvinder her går vise lidt med øjnene og se, om det virker? Det går. Nej, okay. Men hvordan var hun som lærer i forhold til Henning Kronstam? Jamen altså... Volkova sagde jo ikke så meget. Hun viste nogle trin, og så rettede hun på os. Altså Henning var jo mere personligt inde og skrue lidt på folk, ikke? Så forskellen på den måde, ja, den er lidt stor, synes jeg, fordi det er jo svært at forskel på dem. Men var det i virkeligheden hende, som lærte basisteknikken, og så kom han og kom ovenpå, og så noget dramatisk? Det havde helt klart været i de der år. Helt klart.
Fordi alle siger bare, at efter godt kunne være kommet, så dansede den kongelige balletdanser bedre, anderledes. Ja. Vi havde jo også på voksenskoler, ikke? Da vi blev ældre. Og ja, hun var super på dagen, det var hun. Men altså, på scenen, når du dansede, så det så let ud. Sådan fuldstændig sådan naturgivende ud. Selvfølgelig kunne man lige strække sig ud på den måde. Selvfølgelig kunne man springe, selvfølgelig kunne man dreje. Og det var en af de der blærede ting med det, og det var bare så naturgivende. Føltes det også let at være inde i kroppen, eller var det en hård kamp alle sammen? Jeg synes, det var en hård kamp. Det skal jo se let ud. Helst. Så det fik altså, nogen har jo lidt at ved den andre, så vil jeg så sige, ikke? Der er nogen, der skal kæmpe lidt hårdere for det. Jeg fik jo altid at vide af Johnny, at jeg var pisse doven, og jeg havde bare så nemt i det. Det var så nemt for mig. Ja. I stedet for at sige, hvor ser det godt ud? Ja, det mente han måske også, men altså... Jeg var lidt irriterende, at nogen kom lidt lettere til det end andre. Jeg tror også på den måde, han mente det. Ikke voldsomt. Men den her teknik, der er nogen, der siger nogle gange, at de er gode til at dreje, de er ikke så gode til at springe, og de er gode til at springe, de er ikke så gode til at dreje og sådan noget. Hvad var dit yndlings? Mit yndlings? Ja, hvad kan du bedst lide at lave? Det var svært. Okay, det hele er lige godt. Ja. Det er jo ikke sådan, at du altid frygtede venstre pirouetter, eller hvad man kan gå rundt. Alt til venstre, det brød jeg slet ikke om. Okay. Ja, hvis det er sådan noget. Ja, jo. Ja. Altså, i Napolis 3. herresolo, den er oprindeligt lavet til en venstremand, jo. Okay. Og gik du så ind og forhandlede med hans springer, eller hvad? Så var det med Kirsten Raller. Det var med Kirsten Raller, okay. Som jo blev rigtig gode venner med, og så fik jeg lov at gå den anden vej. Og det var der faktisk fjerne end mig, der også gjorde, så... Så blev det så bare... bare... Den er lavet til en venstremand, ja. Så den bliver lidt krænet på et tidspunkt. Man kommer hurtigt venstre over, og så skal man tage højre bagefter. Den traditionelle Bournonville-danser er lav og sådan lidt kompakt bygget. Og du kom ind der, var enormt høj og lange linjer og sådan. Hvordan har det været for dig at være i det der Bournonville-trinsprog? Du har ret i, at de der små danser, som er lige høje i overkroppen og lige så langt ben, altså det hænger sammen. 50-50. Det er rigtigt, de har meget nemmere ved også at føre teknisk og slå rundt og lave ture i luften. Og vi andre er lidt mere ledløse i det, fordi det skal jo strammes endnu mere op, for at det lykkes, ikke? Selv Bournonville-stilen, tænker du på? Ja, også det. Ja. Jamen, det var noget, vi blev fodret med, fordi vi var helt små. Vi havde jo i hvert fald en uge i Bournonville-skole, og på voksenskole også, det tror jeg ikke, de har i dag, jeg ved det ikke. Vi havde det meget som børn. Og vi havde, vi havde Frederik Bjørnsson og Kirsten Rader, og jeg tror ikke, jeg havde hans baner. Det var før min tid. Men det havde på skolerne, og der lavede de jo meget Bournonville dengang. Men stille stilart, den er vel kommet på grund af de der skoler, vi laver, ikke? Det tog jo hele ugen med til at stå som vi gælder. Ja, så det så. Ja. Altså, på et tidspunkt interviewede jeg dig omkring sylfiden og rollen som James. Ja. Og så sagde du, at det var så underligt, fordi du ikke kunne huske, at du havde lært. Ja, det er også rigtigt. Så hvad der skete? Jeg kan simpelthen ikke huske, hvordan jeg har lært den forestilling. Og som jeg også nævnte for dig, nogle af tingene kan være nede til noget mimik, som vi havde om lørdagen. Dengang, det ved jeg ikke, om vi har mere. Hvor vi så også, nogle var heks, nogle var James, nogle var sylfiden, så med mimiske scener, ikke? Og altså det havde I på skolen, så skiftede I til at være heksen eller James? Ja, lige nøjagtigt. Og når man er med i rilen, så skal man jo også lige med over scenen i bryllupsoptoget. Og der kan man jo stå lidt i kulissen der og se Henning og hvem det nu var, der dansede dengang. Og det er nok på den måde, man ligesom har fulgt med, ligesom Hans Brede kunne stikke og se en ballet i Rita-opera og kunne ikke sætte den op uden fejl, ikke? Bare ved at se den. Jeg ved ikke, om det har noget med det at gøre. Og så øjnene af. Jeg kan simpelthen ikke huske, at nu skulle du gøre just se den var og sådan. Det kan jeg simpelthen ikke huske. Men kan du til gengæld huske, at du blev instrueret i handlingsmæssigt, altså følelserne, hvad der skulle ske mellem dig og sylfiden? Der tror jeg nok, jeg har luret lidt på nogle af de ældre, vil jeg så sige.
Og selvfølgelig historien giver sig selv, ikke? Så det er ens eget måde at udtrykke det på. Det samme med Onegin, altså Reed, han var fantastisk, han sagde til os, at det var sagt til mig i hvert fald. Altså Reed Anderson, der satte Onegin op. Sagde til mig, at hvad det handlede om, men han ville ikke gå ind i personinstruere mig overhovedet. Det var jeg selv finde ud af. Og det var en fantastisk oplevelse, synes jeg. Og selv forme rollen, som den fik den til at, ja, som mit forslag til det i hvert fald. Og så sagde han ja til det, han så. Ja, de brokkede sig i hvert fald ikke. Okay. For 2 år siden, der overrakte vi den her hæderspris til Heidi Ryer. Ja. Og det var så forfærdeligt, der gik kun en uge, og så døde hun så pludseligt, ja. Og alt har været så sørgeligt. Men for den dag, der talte hun selvfølgelig om Onegin, og hun talte om jeres samarbejde med smukke ord. Så derfor vil jeg jo selvfølgelig bruge lejligheden til at spørge dig, hvordan var det så at danse med Heidi? Jamen, det var helt fantastisk, altså. Altså alt begyndte sig jo svært. Det er jo tit, man kommer op til nogle forestillinger, når vi prøver de her pandører igennem. Tænker, jeg kommer aldrig nogensinde til at lade sig gøre det her. Det er simpelthen umuligt. Men det ender jo heldigvis godt til sidst, ikke? Og Heidi, ja, vi var gode til at tale sammen. Det var også med Leda. Vi var gode til at finde ud af det sammen. Du gør lidt det, du gør lidt det. Der var ikke sådan de der super miner og slåskampe. Så det handler om at tale sammen. Vi hjælper dig, vi hjælper mig, og hvordan kommer det til at se ud og sådan. På den måde forme det hele. Men der er jo nogle helt vanvittige løft i Onegin. Høje løft og slæbeløft, og det går bare hurtigt. Ja, men dem har vi altså brugt meget tid på. Og det er heller ikke altid det lykkes, fordi så der sidder en kjole i vejen, så er der en butterfly, der er gået af, og så sidder der med vi har sådan velcro, hvor det kan sidde fast alle steder, ikke? Så det, ja, der er meget kostymet også, gør det meget besværligt også. Det er noget helt andet, ikke? Pludselig kommer en stor kjole. Men alt det der, det er jo, ja, det er vores størrelse. Sådan er det. Jeg fornemmede i hvert fald som tilskuer undervejs i Onegin, fordi jeg var så heldig at se den over flere år med jer, at historien forandrede sig lidt undervejs. Fornemmede du også det sådan? Tænker du på det, vi gjorde? Ja, hvad der ligesom skete, hvor meget du egentlig fortrød, hvor meget du var skurk. Nå ja. Okay. Jamen det kan da godt være, at man har bygget lidt på den ubevidst. Der blev mere og mere kærlighed, jo flere gange jeg så forestillingen i hvert fald, og jo mere ondt gjorde det hos dig, tror jeg. Jamen, det er jo godt, hvis jeg har fået det frem, det er jo altid. Faktisk den allerførste gang, jeg kan huske, at jeg set dig danse, det var helt tilbage i 1979. Fordi jeg havde fået en billet til Giselle, jeg anede ikke, hvad det var. Ja. Og så kom jeg ind der, og så var jeg også solgt, og det var sådan set derfor, jeg stadigvæk er her. Men det var Giselle, med dig som Albrecht, og Lise Jeppesen som Giselle. Ja. Og det var jo aldeles forfærdeligt, og jeg har sikkert tudet hele natten. Men igen der, det her var en mand, som jo egentlig var fantastisk, fordi han elskede hende, jeg var dybt forelsket i hende. Jeg kunne også meget godt lide den der, sådan, jeg har mange penge, og jeg er adelig, og det kører for mig. Og jeg kan jo godt snyde lidt, så jeg også kan dyrke hende der, den forlovede, som jeg har fået at vide, jeg skal gifte mig med. Ja. Hvor meget skurk var du der, og hvor meget forelsket var du faktisk i den her sig selv? Selvfølgelig er han skurk, men jeg tror, han fik lavet mere sådan, at det var Hilaria, der var skurken jo, faktisk, ikke? Synes jeg. Okay. Ja. Fordi han gik ind og røbede det. Simpelthen, ja. Det var tarveligt. Du skulle have haft en affære for det var rigtig tarveligt, ja, det var det. Men han var jo forelsket i hende, af gode grunde, så bundepiger og prinser hænger jo ikke nogle gange ikke rigtig sammen. Ja. Okay. Der bortset fra det, så kommer jeg til at på selve anden aften i Erik Brugs station. Han var decideret ond ved os jo. Han havde jo på et tidspunkt i en tv-optagelse lavet 32 schisser. Jeg ved godt, at han skal danse til døde, det er jeg udmærket godt. Det behøver ikke være inden forestillingen er helt slut. Men det var på et film, der havde de jo taget et take med ham, og det proppet ind i. Han har aldrig lavet det selv på scenen på den måde.
Og det forventede han så, at du kunne gøre? Han tænkte bare på, det var da meget smart musik på det. Ja. Det var jeg, der skulle hoppe på dagen, ikke? Ja. Og det var ved at døde levende, jo, så blev det sådan 8, og en lille tur rundt, så lavede vi 8 mere, og til sidst så blev det efterhånden til 32 i musikken, og så kunne vi så løbe den anden vej. 32, jeg tror ikke, der er nogen af os, der nåede 32 på én gang, altså. Det var måske lige den første eller anden forestilling, jeg tror det ikke. Jeg er ikke sikker. Jeg synes, det er okay, du kommer med den her afsløring. Ja. Og ikke brug at høre med. Det var efter, han lavede det i New York, eller stod i London, fordi jeg husker, han havde lavet sådan 7-8 stykker tisser, og lige var begyndt at klappe, så holdt han op. Så er der ingen grund til det, jo. Jeg fornemmer, at du er meget en klassisk balletmand. Du bryder dig ikke rigtig om alt det der moderne dans, hvor man ruller rundt på gulvet. Nej, det er ikke så god til. Det er sådan den forkerte type ting. Det sagde han jo i indledningen. Hun sagde jo, at han kunne alt koreografi. Og så sagde han også, så er der ikke nede på hylden dernede. Og siger, hvad med Alvin Ailey? Det var ikke sådan lige meget, jo. Okay. Du gjorde det, men du holdt ikke af det. Nej, det kunne jeg bestemt ikke. Men du kunne godt lide at lave José Limons Otello-ballet, den der hed Morens Pavane. Og hvorfor var det så skønt? Fordi den var så anderledes. Okay. Det var så anderledes. Prøv at beskrive. Ja. Beskriv. Anderledes, ja. Der var jo ikke noget med en kæmpe solo og en koda bagefter. Det hele er meget fast. 4 mennesker, der danser over for hinanden. Ja, og så er det hårdt altså på en anden måde. Psykisk, ikke? Altså... Så der var ikke det fysiske. Du bruger en masse energi på at være den person, du nu er. Jeg har lyst til lige at fortælle en meget sjov historie. Det er altså ikke noget med ballet på den måde at gøre, men det var lidt der, fordi jeg var kendt ud som Otello. Vi stod nede på 4, vores balletgang, og vi var på ny scene, og nede på gamle scene, der havde de prøvet på Napoli, i kostymer også. Jeg kommer ind, jeg havde sådan en lille girlande på, en stor kruse, sort nærberyg på, og helt sort i hovedet og skæg. Og så møder jeg Fredbjørn Bjørnsson, ikke for at genere ham, og han er en fantastisk dejlig mand. Lidt forvirret var han måske, fordi det var jo også Kirsten, der satte Napoli op. Lidt forvirret, og så står han og kigger lidt rundt og siger, skal du ned på Napoli? Som nære? Som nære. Okay. Ikke helt, ikke i dag. Jeg ved ikke, om resten var blevet nære det, eller en ny gadesanger måske. Ja, der har været sådan Skal du ned som gadesanger? Ja. Men det er jo et fantastisk hus. Der går mange eksistenser rundt herinde, og tester kostymer og maskeringer. Ja. Hvad hedder det? Da Nikolaj Hübbe prøvede igennem som danser, så kan jeg huske, at jeg engang interviewede ham om, hvad han drømte om at komme til. Han blev sådan ret ung solodanser, og hvem han så op til, hvad der var hans idealer. Og så sagde han med det samme, Arne Willumsen. Og han understregede det så meget, altså der er 15 års forskel mellem jer, men han sagde, at han var bare sikker på, at du ville kunne danse ham sønder og sammen. Og det synes jeg var en fantastisk ros, som jo altså viser, hvilken respekt du har haft i kompagniet, og den idoldyrkelse, der har været af dig, og den der forventninger til, hvor god skulle man kunne blive, som jo har været ret fantastisk. Så derfor så kunne jeg godt tænke mig at vide, hvis du tilsvarende skal se tilbage til at sige, hvad er det for en danser, du har mest beundret at sætte op til, da du var ung danser og begyndte din karriere? Jamen, det er helt klart Henning Krogstad. Og i visse forestillinger, så var jeg også vildt imponeret over Niels Kiel. Jeg synes bare, han sprang til, så var, så jeg har aldrig set noget lignende. Det vil sige, nogle år siden selvfølgelig, ikke? Men Niels Kiel, han hang deroppe, det er rigtigt. Det gjorde han godt nok. Ej, det er helt klart Henning Krogstad, det må jeg med sige. Og er der bestemte roller, du husker? Jamen, det var det med, hvad han lavede jo stort set. På søvnfingersken, og han sylfide, hubla, han kunne det hele. Det synes jeg, han kunne. Så det har været hans blanding af både den der... Ja, måske også fordi vi var den samme type danser, ikke? Ja, måske, ja.
med de lange linjer, ja. Men også med meget drama. Men han har ikke, han har jo instrueret dig i rigtig mange ting, men I har måske været så meget sammensendt, så han ikke behøvet at pensle det ud, eller hvad undervejs? Nej, vi havde en rimelig god forståelse. Det må vi indrømme for hinanden, ikke? Selvfølgelig har han været der, og nogle gange har han sagt, hvad er det for noget? Hvorfor gør vi så ligesom det, eller sådan der, eller sådan der? Vi fik da tale om det, og vi var meget gode sammen, vil jeg sige. Forstod hinanden, når der blev sagt nogle ting, ikke? Men også i offentligheden, så er du en af de få dansere, som faktisk gennem 70'erne, 80'erne og 90'erne var så heldig at komme på plakater. For der var ikke så mange plakater, der var ikke så mange postkort. Det Kongelige Teater var lidt bagud med det der med branding og PR. Men jeg var så heldig allerede fra 79 at få et job nede i Forsalen, hvor jeg solgte plakater, postkort, fordi der skulle være Bornholm Festival. Og der kan jeg huske den her plakat, der var for et folkesagn. Der er sikkert nogen, som også ligesom var around dengang, som kan se for sig, hvordan Arne står og holder om, ligesom man skal ligesom forestille sig den her kommende bryllupsscene i et folkesagn. Og det var så idyllisk, så det var lige til at tude over. Og jeg faktisk prøvede at se, om jeg kunne finde den i mine gemmer. Det kunne jeg altså ikke. Havde jeg haft den, havde du fået den. Bare for nostalgiens skyld. Jeg har en derhjemme. Du har en? Ja! Skide godt. Men mere for at sige, der er ikke mange herfra, der kommer på plakat, end Arne han gør. Jeg vil sige tusind tillykke med hædersprisen. Jamen, jeg vil også sige tusind tak, fordi I har fået den til ballettens vinder, og tusind tak, fordi I har tænkt på den måde. Det er jeg ked af. Sådan. Tillykke.